Min største sportslige resultater er tre ting. VM-guldmedalje, som jeg vandt her i sommer. Sølvmedalje på 100 meter i Rio. Og så er det, at jeg har slået verdenskort i længdespring. Lige nu så skal jeg til vinter-PL i Sydkorea. Så stiller jeg op i snowboard. Mit handicap det er, at jeg er benamputeret. Så jeg blev lagt i fuld narkose. Som 14-årig med knæ, der var gået led og vågnet op med et ben, der var væk. Du kommer ikke til at opnå nogle gode ting, hvis du ikke accepterer det. Følg Daniel Wagner til de paralympiske vinterlege på DR hver dag.